ser godt ud det her, Mette. Forbi kolonihaven. Op over vinden. Ja, tak. Ja, op. De gør den. De gør den. Nej. Okay, Juhl. I har den, drengen. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klart, forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi kolonihaven. Der må det lige. Nej. Cykle den ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihaven. Ja.